Yes. Når man skal prædike, så plejer man tit at forberede sig. Og det har jeg ligesom gjort. Og jeg har gået her den sidste uge og bedt og søgt Gud for, hvad jeg skulle sige. Og min erfaring er, at Guds timing, den fejler aldrig. Her i tirsdags, jeg skal videre til ungdomsmøde. Jeg er mødeleder, jeg har hovedet fyldt med det, og det skal jeg have styr på. Og lige mens jeg står der i badet, bang! Og sådan er det tit, fordi at når jeg er i bad, så er der ikke noget til at forstyrre mig. Så det er egentlig tit, der Gud han taler til mig, men jeg havde egentlig travlt, jeg skulle ud af døren. Det var et godt møde, vi havde en god taler, men jeg var simpelthen til at holde mig selv i skinnet for ikke at lade tankerne og mit hjerte bare fortsætte den vej, som hvor Gud han åbenbart noget for mig og inspirerede noget for mig. Jeg husker store dele af det, han sagde, men der var også noget, jeg ikke kan huske, noget, som bare gik mig lige over hovedet. Men sådan er det, når Gud han åbenbart noget. Enten så er det, nå ja, det lyder meget godt, det er egentlig meget rigtigt, eller så det her, det er fantastisk. Og det her, det kan man køre på i lang tid. Og selvom det måske virker simpelt, så lige der var det på en eller anden måde en forløsning for mig. Ikke fordi jeg synes, jeg stod og manglede noget, eller fordi jeg synes, det var svært, men fordi det var noget, der gik op for mig lige der. Og jeg står der og tænker, at jeg skal faktisk bare have fart på, fordi jeg er en lille smule set på den. Jeg skal være der lidt før, fordi at, så jeg lige har styr på, der vi har fået en til at holde en indling første gang. Jeg skal også lige have styr på, om han nu også er klar og sådan lidt af hvert, og hvad for nogle news har vi og sådan noget. Og det går egentlig at tænke lidt på, men lige der, så bliver jeg bare ramt af en åbenbaring, synes jeg selv. Og jeg bliver mindet om Noah. Og jeg kender Noah, det gør vi alle sammen, lige tilbage fra børnekirketiden. Den har man hørt mange gange, den historie. Og jeg har også selv læst hen over den mange gange. Men der var et eller andet, der slog mig, fordi selvfølgelig, jeg kender historien, men lige pludselig var åbenbart Gud en dybde for mig i det, som jeg ikke så før. Fordi man kan godt sige, at Noah, han var alene i hele verden. Han var den eneste, der accepterede af Gud. Men alligevel så minder han så meget om os i dag som kristne. Fordi Noah, han var accepteret igennem Jesus, at vi accepterede af Gud. Noah, han var kaldet det, vi også kaldede. Noah, han stod med problemer, ligesom vi stod med problemer. Noah, han var 480, da han blev bedt om at bygge arken. Og som 500-årig, der fik Noah, et par sønner. Og de skulle også have koner på et tidspunkt. Og jeg tænker, at Noah, han har nok været kendt som landsbytossen, men han bygger en ark midt på land. Og så skulle, altså normale ting, det der med, at i det, han accepterede Gud, så falder han jo også udenfor. Eller ikke falder udenfor, men jeg tror, han har valgt at stille sig udenfor. Fordi han har ikke været medløber, han har ikke haft fokus på at behage andre end Gud. Og vi som kristne i dag står også det her med, når vi er på skole eller på arbejde, så står vi og meget selv, og sådan har det lidt, at jamen, jeg skal heller ikke sige for meget, jeg skal heller ikke være for larmende, og jeg skal heller ikke falde udenfor. Og nogle gange kan man godt være bange for, at hvis man siger det, man ærligt tror på, eller det, man ærligt mener, så bliver man holdt udenfor. Og tit så er det faktisk ikke tilfældet. Tit så vinder man respekt, hvis man står på sin værdi og sin morale. Men det er sket førhen, at man så bliver valgt fra. Og det er hurtigt noget, man kan komme til at frygte. Og Moses, jeg tror ikke, at fordi han har valgt, eller jeg tror, Moses han har valgt at gå fra. Jeg tror ikke, at han er blevet valgt fra. Jeg tror, han selv har valgt det, fordi for ham betød Gud alt. Og Moses, han var ikke en mand, der ledede sin tro på gråzoner. Noah, han var ikke en mand, der ledede sin tro i gråzoner. Og det skal vi heller ikke. Og det har været en udfordring for Noah ikke at leve sin tro i gråzoner, fordi selvom man kan være glad for sin familie, så har man også brug for kontakt med andre mennesker udefra, som også respekterer en, som også holder af en, på en eller anden måde. Men på det her tidspunkt, der er hele verden og mennesker helt inde i kernen, så altså bare onde, fyldt mundskab. Så jeg tror, at Noah han har følt sig ensom, og det kan vi også komme til som kristne. Noah han blev givet en opgave. Han blev kaldet. Vi er blevet opgaver, eller vi er ikke blevet, men vi har fået opgaver, og vi er blevet kaldet. Amen. Så på den måde gik det op for mig der, hvor meget Noah han egentlig minder om os. Det kan godt være, at Noah i sig selv kunne være accepteret. Der står i, jeg mener det er, i Sekels bog, omkring kapitel 14, vers 12-20, der står der, at Noah han bliver nævnt sammen med Job og Daniel, at han var
retfærdig i en uretfærdig verden. Og det er de færreste, der kan sige i sig selv, at de kan blive accepteret af Gud. Jeg tror, at der er langt mellem dem. Og selvom man kan godt sige, at Noah han var en anden mand end os, så tror jeg, at vi står i en situation som kristne til daglig, som minder meget om. Og jeg vil egentlig bare lige starte med at læse kapitel 6 i 1. Mosebog. Jordens befolkning var nu vokset meget, og der blev født mange smukke piger. De unge fyrstersønner blev tiltrukket af de smukke piger og tog sig så mange koner iblandt dem, som de havde lyst til. Da sagde Gud, min ånd skal ikke for altid strides med menneskene, for det er blot kød og blod. Jeg vil give dem 120 år. Dengang fyrstesønnerne fik børn med menneskenes døtre, var der kæmper på jorden, de berømte helte fra gamle dage. Da Herren så, hvordan menneskets ondskab voksede, så de hele dagen kun tænkte onde tanker, blev han ked af det, eller blev han ked af, at han havde skabt dem. Alt den ondskab skar ham i hjertet. Jeg vil fjerne de mennesker, jeg har skabt fra jordens overflade, sagde han. Jeg vil udrydde både de vilde og de tamme dyr og alle fuglene, for jeg fortryd, at jeg har skabt dem. Men Herren var tilfreds med Noah. Det der er Noahs historie. Noah var dengang det eneste menneske på jorden, som Gud kunne acceptere. Han levede i et nært forhold med Gud. Han havde tre sønner, Sem, Kam og Jafet. Men ondskaben voksede ud over jorden. I Guds øjne blev verden mere og mere ond. Menneskene var onde og fordærede i bund og grund. Da sagde Gud til Noah, jeg har besluttet at udrydde menneskene, for de er skyld i, at verden er fuld af vold og ondskab. Men du skal bygge en ark af god for træ og tætne den med tjære, både indvendig og udvendig. Du skal indrette den med mange rum. Sådan her skal du bygge arken. Den skal være 300 alen lang, 50 alen bred, 30 alen høj. Du skal lave taget, så det ender en alen over arken, og du skal lave en dør i siden på arken. Du skal indrette den med det nederste, mellemste og øverste dæk. Jeg vil nemlig sende en stor oversvømmelse, som vil udrydde alt, hvad der lever på jorden, både dyr og mennesker skal dø. Men jeg vil oprette en pagt med dig. Du skal gå ind i arken sammen med din kone, dine sønner og deres koner. I skal medbringe en han og hun af alle de tamme og vilde dyr og alle fuglene, for at de kan overleve sammen med jer. Og I skal tage mad med, så der er nok til både jer og dyrene. Noah begyndte med det samme at gøre, hvad Gud havde befalet ham. Ja. Jeg lægger sådan lidt mærke til, at det sidste bare lige sådan lige sjovt. Jeg synes bare, det er faktisk sjovt, fordi normalt, når i Bibelen, når folk får en befaling af Gud, så er der tit indvendinger. Ja, men Noah han går bare i gang. Det synes jeg, det er lidt bemærkelsesværdigt. Men i hvert fald, det som slog mig allermest, det var den her byggeproces, Noah han havde med arken. Og jeg oplevede, at Gud han mindede mig om en sammenligning med, at ligesom at Noah skulle bygge en ark, så skal vi bygge Skjern Pinsekirke arken. Og det virker måske som en kæmpe stor uoverskuelig opgave. Og det kan jeg egentlig sådan rigtig godt forstå, fordi sådan synes jeg også selv, det er nogle gange. Men jeg blev mindet om det her med, hvad nu hvis Noah han var givet op, eller han havde givet op. Og jeg tænker ikke på, så var der ikke nogen mennesker. Det var ikke det, jeg tænker på. Men det, jeg oplever, Gud han mindede mig om, det var, hvis på overvej, hvordan Noah han havde haft det, sådan han givet op. Det er lidt ligesom et løb. Hvis han havde stoppet i starten, han havde begyndt løbet, og han besluttede sig for, han så hen til målstregen og sagde, det her det er ikke et løb, der er løb. Chancen for, at det her det sker, det er aldrig sket før, så hvorfor hvordan skulle det ske nu? Men hvad nu, hvis han var stoppet midtvejs? Og han havde stået og tænkt, at der er lige langt til begge ender. Og han har sagt til sig selv, jeg har spildt nok tid på det her. Lad os ikke spille mere tid. Det kommer alligevel ikke til at ske. Eller hvis han havde stoppet lige ved målstregen, hvor der ikke manglede andet at blive lavet en lue og blive sat i. For han tænkte, jeg har spildt mit liv på det her. Og jeg kunne lige forestille mig, hvordan Noah, fordi regnen kom. Og om Noah han havde givet op, eller om han havde fuldført, det er egentlig fuldkommen ligegyldigt, fordi regnen den ville komme, regnen den kom. Jeg kan lige forestille mig, hvordan han havde fortrudt det, hvis det var, han havde givet op i starten. Han havde tænkt, ja, det skulle man nok have gjort. Det var nok en god idé. Eller midtvejs, hvor han tænker, ja det var godt nok ærgerligt. Eller lige til sidst, til allersidst, hvor det eneste, der manglede er lugen, fordi han kunne stadigvæk godt have flygtet op i arken, men den kunne ikke holde vandet ude. Der var kun lugen, der manglede. Og sådan kan vi også komme til at stå som Skjern Pinsekirke. Vi kan hurtigt komme til at stå og se, at det her det virker uoverskueligt. Og, jeg har ikke oplevet, at Gud han mindede mig om, hvor i byggeprocessen vi stod, men at vi er i en proces som Skjern Pinsekirke. Vi kan hurtigt komme til at stå og tænke, det her det er umuligt. Det her det virker som sur røv.
Og vi er ikke den eneste kirke, der bygger ark. Det gør alle andre kirker i Danmark. Og vi kan hurtigt komme til at kigge hen på andre byggerier og sige, der er flere pladser derovre. Det minder lidt mere om et krydstogtskib, de har. Og vi minder måske lidt mere om bare sådan en normal rutefærge. Synes vi selv, fordi vi ikke er så store. Men det her med, at vi hurtigt kommer til at tænke, jamen ved du hvad, det er meget nemmere at koble os på der, for de er løbet, og de har en høj fart på. De har en økonomi til at lave noget reach-out-arbejde. Der foregår noget i kirken næsten hver dag. Der er god lovsang, der er røg, der er lys, der er fuld band. Og vi kan hurtigt komme til at misunde andre kirker, i stedet for at glemme, hvor Gud han har sat os. Hvis Gud han har kaldet dig til noget andet, så følg det. Men hvis Gud han har sat dig her, så har han altså sat dig her. Amen. Vi bliver nødt til at holde ud, fordi regnen skal nok komme. Ja. Men vi bliver nødt til at sørge for, at arken den bliver bygget færdigt. Amen. Vi bliver nødt til at holde ud og kæmpe for, at det her projekt det bliver færdigt. Ja. Fordi man kan hurtigt komme til at, hvad skal man sige, at blive et op af sin egen, jeg vil ikke sige elendighed, men sin egen dårlige tanker om, at det her det er et projekt, der aldrig lykkes. At det her det er ikke værd. Og det gælder for alle Guds løfter, fordi om det er helbredelse, om det er vækkelse, om det er frisættelse, om det er lovning af nådegaver, hvad end det er, så skal Gud nok levere. Guds løfter, de skal nok ske. Sådan som det er med mennesker, så når mennesker lover hinanden noget, så tit det er den, der lover noget til den anden part, der skuffer. Men når Gud lover noget, så leverer han. Han skuffer ikke. Amen. Gud, han står fast ved det, han lover. Det, der sker i den situation, det er, at enten at vi som mennesker, vi falder fra, fordi vi ikke kan vente, eller fordi vi er utilfredse med det, vi får. Og et godt eksempel på det er, at når Gud han giver et løfte. Altså, Noah er et godt eksempel, fordi Noah fik et løfte om, at du og din familie, I skal få lov til at overleve. I som Skjern Pinsekirke skal få lov til at se vækkelse. Men hvis Noah ikke havde overholdt sin del af aftalen, så var han jo ikke blevet reddet. Hvis vi ser på, vi springer lidt frem til dommerbogen, det er ikke fordi jeg tænker mig at læse op, men jeg læste det her i går, og blev også inspireret der. Men hvor man til at starte med, hvor Simon og Judas stamme, de overholder deres del af aftalen. De får at vide, at de skal ind over til noget land, og de skal smide de andre ud. Alle sammen. Og så kommer Benjamins stamme, og smider ikke dem alle sammen ud. De overholdt ikke deres del af aftalen. De fik godt nok landet. Men Guds straf over dem var, at de begyndte at tilbede de andre guder, og de glemte, hvem Gud var. Så lidt ligesom at Gud han har givet os løfter, så er der også en forventning til, at ikke at vi skal ud og præstere hele verden, men der er en forventning om, at vi holder fast i de løfter, og vi ikke forlader dem. Og det er egentlig det, som gik meget op for mig, det her med, at Noah, han, ligesom at han blev lovet noget, og ligesom at han blev bedt om at bygge en ark, så er vi som Skjern Pinsekirke, jeg har hørt mange gange, at vi skal have vækkelse. Vi er også blevet lovet vækkelse. Ja. Men kan vi holde fast i det? Fordi at det er Guds løfte, som vi et eller andet sted skal klamre os til, for vi ikke falder fra. Da Noah han så er færdig med at bygge den her ark, så får han vide af Gud, at der går 7 dage. Og efter de 7 dage, så skal regnen komme. Og indtil videre, så altså, han har fået vide, at der kommer en oversvømmelse, men han har ikke fået noget at vide om regn. Jo, tak. Men på det tidspunkt, der er det her jo et naturfænomen, som aldrig har fundet sted før. Jeg tænker, at Noah har nok stået der og tænkt, jamen jeg har aldrig set andet end fugleflad, der falder ned fra himlen, nu skal der falde vand ned. Pff, ikke? Det svarer jo lidt til, at vi fik at vide, at der ville begynde at falde sten ned som regn. Jeg tænker, ja, det tror jeg nok ikke lige. Men Noah han skulle vente lige pludselig, fordi nu var arken den var færdig, men nu skulle Noah han skulle vente. Og jeg tror, det var sværere for Noah at vente, end det var de her 120 år, hvor han skulle bygge den. Fordi han havde noget at forholde sig til. Han vidste, jamen jeg kan bygge en ark. Han havde noget at stå op til. Han kunne stå tankerne fra at arbejde og bygge den her ark. Men lige pludselig skulle han vente. Og han skulle vente på noget, som ikke er sket før. Jeg har aldrig set vækkelse før i mit liv. Jeg vil rigtig gerne se det. Og vi har ikke set, hvordan vækkelsen her den kommer til at udspille sig, og hvordan den kommer til at tage plads
i Danmark. Men den skal nok komme. Og det kan godt være, at nu, at vi står i en venteposition, jeg ved det ikke. Men det kommer vi til, hvis vi ikke allerede står i den. Vi kommer til at stå i en position, hvor vores tro bliver prøvet. Fordi jeg tror, at Noas tro var ikke... Jeg tror, den var afprøvet allermest til sidst. Det er ligesom at løbe en tur. Så jeg ved ikke, om man går. Jeg ved ikke, om man ikke kan se det, men det er lang tid siden, jeg har løbet min sidste tur. Men når du starter den første kilometer, der skal benene varme op. Og når så benene har varmet op, så går det egentlig meget godt. Men den sidste kilometer er den hårdeste. Og du kan egentlig ikke rigtig give op, fordi... Hvordan vil du ellers komme hjem? Altså. Så du bliver stadigvæk nødt til at fortsætte for at nå mål. Og jeg tror, det sidste har været det sværeste for Noah. At skulle klamme sig til et løfte. Sådan er det også med os, fordi vi kan hurtigt komme til at tænke, jamen, regn i skjern, vækkelse i skjern. Alle steder her, måske i København, Aarhus og så maybe, måske også i Aalborg, måske i Odense, jeg kunne bedre forestille mig det der, men her, i skjern. Vækkelse i skjern. Hallo. Yeah. Altså. Men regnen, den skal nok komme. Guds løfter bliver altid overholdt. Og det var egentlig det, som bed mig rigtig meget. Det her med, at for Gud, så han husker. Han husker, hvad han har lovet os. Han husker, hvad han lovet dig personligt. Og Gud, han møder op, og han leverer. Hver gang. Og det er værd at holde fast i. Fordi der står godt nok, at vi skal bygge på Jesus, som er klippegrunden. Men vi bliver også nødt til at bygge på Guds løfter. Fordi at når Gud han har lovet os i skærne, at vi skal se en forvandling, skal nok også komme. Men det kræver, at vi ikke forlader byggepladsen for noget, som Gud han ikke har kaldet os til. Jeg kunne huske, jeg stod der i badet og tænkte, jamen Gud, der er jo flere pladser over på de andre, på de andre både. Gud han mindte om, hvordan der er håndværkere nok. Den skal nok blive færdig, til regnen kommer. Den skal nok blive færdig. Men hvad med skjern? Den skal da også nå at blive færdig. Men hvis alle håndværkere forlader skjern, pinsekirke og arken, så kommer man ikke til at stå færdig. Så når regnen kommer, så kan den så synker den. Og jeg ved personligt, det er ikke, nu skal det lyde som om, jeg har gået og tænkt på at forlade skjern, det er slet ikke det. Men overhovedet ikke. Jeg er rigtig glad for at være her. Men jeg kunne lige forestille mig, hvis vi stod som Noah, og så på, hvordan i alverden, altså det er ikke i alverden, men hvordan at regnen den kommer over skjern. Så, og det er jo ikke, fordi det er en dødsdom for os. Ikke lige, det var det nok i Noahs tilfælde, det var det i Noahs tilfælde. Men det der med at stå og fortryde, at vi ikke havde stået ved Guds løfte. Og tænk, hvad vi var blevet lovet. Tænk, hvad vi er blevet lovet. Og jeg håber lidt, men det, for mig der var det sådan en kæmpe forløsning. Amen. Fordi jeg tit tænkt på, jeg synes, uanset hvad det er, man laver, så er det op ad bakke. Og jeg synes, uanset hvad det er, jeg laver, så er det svært. Men ved I hvad? Gud han møder op. Ja. Regnen skal nok komme til skæren. Regnen skal nok komme ind over dit liv. Regnen skal nok få lov til at manifestere sig for dig. Det er fuldkommen, altså hvis man ser på Jesus. Det der med, hvor Jesus han lover, om regnen kommer over mit liv. Jeg skal dø. Og Peter siger, der kommer ingen regn. Og Jesus siger, jo, der kommer regn. Det gjorde der. Fordi Guds løfter, de bliver overholdt. De bliver altid overholdt. Det eneste, der jeg vil ikke sige, gør det svært for Guds løfter, men det eneste, der går op mod Guds løfter, det er, når vi ikke selv overholder vores del af aftalen, eller vi ikke selv venter på dem. Og det går, man synes, man har ventet i lang tid. Jeg ved godt, at vi har nok ikke 120 år at bygge skærende pinsekirke på, så er det nok de fleste af os lever nok ikke mere. Men alligevel. Fordi det kan godt være, at vi er i starten af byggeriet. Det kan også være, at vi er i midten. Eller i slutningen. Det kan også være, at vi venter. Og jeg tror, at det skal nok blive sværere, og det skal nok også blive en større udfordring at vente på Guds løfter ind over vores liv. Men det kommer. Det kan vi stole trygt på. Vi blev lovet en messias. Vi fik en messias. Israelitterne blev lovet en konge. De fik en konge. Vi skal ikke gå tomhændet herfra. Men det kræver også, at vi overholder vores del af aftalen. Ja.
Tak, Jesus, fordi at du, fordi du har større planer for os, og tak fordi at dine løfter, de holder. Tak fordi at du ikke bakker tilbage, men tak fordi at du går igennem. Tak fordi at vi ikke skal satse på os selv, og vi ikke skal satse på andre end dig, Jesus. Jesus, jeg beder dig om styrke til at holde ud. Jesus, jeg beder dig om styrke til at vente på dine løfter. Jesus, jeg beder dig om, at du må bare hjælpe os til at nå i mål. Og når vi skal vente, og vores tro skal blive prøvet, så beder jeg dig om, at du må holde os fast, så vi ikke forlader arken i det, vi venter, fordi skulle regnen ikke komme, men jeg beder dig om, at du må hjælpe os til at blive og vente på dine løfter. Det beder jeg bare om, Jesus. Tak for Jesu navn. Amen.